Hvad så allesammen, velkommen til Graus FIFA, og velkommen til langt om længe en ny serie på kanalen i FIFA'en. Vi skal altså starte noget karriere, mange har spurgt om, jeg ikke kunne lave det, og det kan jeg egentlig godt forstå, fordi karriere er faktisk noget virkelig spændende at lave på YouTube, noget som jeg har lavet både i FIFA 14, FIFA 15, FIFA 16, FIFA 17, og nu også igen i FIFA 18, så selvfølgelig skal jeg da lave det. Det vi kommer til at gøre den her gang er faktisk lidt noget anderledes, end det vi plejer at gøre. Det er altså, at jeg går ind og laver en karriere, med selvfølgelig, med et ganske almindeligt hold, og det er altså Dortmund, som vi kan se på titlen og på thumbnail. Men jeg kommer ikke bare til at spille med Dortmund, jeg kommer til at spille med Dortmund i Premier League. Vi kan se, at jeg går ind og vælger England her. Premier League vælger Dortmund simpelthen som mit hold, og jeg erstatter dem altså med Brighton i Premier, eller jeg erstatter Brighton med Dortmund i Premier League. Det vil sige, at jeg kommer til at spille med Dortmund i selve Premier League. Tænker jeg faktisk kunne være virkelig, virkelig spændende. Det er altså, Premier League er jo en af de, er nok den mest kendte liga i hele verden, så selvfølgelig er det den liga, vi skal spille i, og jeg tænker altså, vi vælger et super spændende hold som Dortmund. Jeg tænker, det er en rigtig fin idé. Jeg håber, det er noget, I er der ser med nu her, og tænker, at det kunne være en fin idé også, så det er altså noget, vi går ind og gør. Vi kan se lynhurtigt her, jeg går ind og laver vores manager, sætter på verdensklasse 4 minutter osv. Det er bare lige nogle standard ting, jeg kommer til at sætte. Og så ser vi noget lidt mærkeligt, fordi så går jeg ind og vælger europæisk fodbold første sæson, laver lovtrækning med sit hold, og simpelthen så fordi, at jeg åbenbart har lavet den her erstatning med Dortmund i Premier League, så har Brighton åbenbart fået vores plads i Premier League. Jeg kan ikke gøre en skid ved det. Noget, der faktisk virkelig, virkelig irriterer mig, men sådan er det desværre. Jeg prøver at søge på det på nettet osv. Ikke noget, jeg kan gøre ved det, og det vil jeg altså sige, at selvom vi kommer til at spille med Dortmund, så kommer vi ikke til at være med i Champions League i første sæson. Sådan er det. Der er ikke en skid, der kan gøre ved det. Det er bare sådan, det er. Det er desværre en skam. Vi kan altså se, at vi går ind her og kigger på vores målsætninger. Vi valgte også lige den der, startup-turnering, vi skal være med til, som man altid kan vælge i starten af, hver sæson. Vi tager selvfølgelig bare den med mest penge. Vi kan se nogle af vores målsætninger her. Jeg vil ikke sådan, altså nu viser jeg dem bare lidt hurtigt på skærmen. Jeg vil ikke sidde og forklare en hel masse, fordi I kan selv læse det. Hvis der er noget, der interesserer jer, så er I velkommen til at ligesom pause den for at læse, hvad der står. Men ellers så er det noget, jeg selv kommer til at gå igennem sådan løbende, som sæsonen kommer til at skride frem i fremtiden, hvis du også ved. Det er ikke noget, jeg vil sidde lige nu sådan og sidde og forklare i dybden med alt det her, fordi I kan bogstaveligt talt bare læse det på skærmen. Så vi hopper altså videre her, vi skal ind og har kigget lidt på holdet. Det jeg egentlig gør nu, jeg bare lidt hurtigt sådan spoler lynhurtigt igennem, det er altså, at jeg går ind og kigger på alle, altså samtlige spillere i truppen, går ind og kigger på, jamen hvad for nogen kan vi bruge, hvad for nogen kommer vi ikke til at bruge, er der nogen, der skal lejes ud, er der nogen, der skal sælges osv. Det gør jeg lynhurtigt, det er egentlig sådan primært gør her, det er egentlig bare, at jeg vælger alle de unge spillere og sætter på lejelisten, og hvis der er nogle få spillere, jeg tænker, vi kan sælge, så er den på transferlisten, der er ikke så meget over det, ud over det. Her har vi lige lynhurtigt den, holdopstilling, jeg vil spille med. Åbenbart så fandt jeg ud af, at selvom jeg har valgt opdaterede trupper, så er Ousmane Dembélé åbenbart ikke solgt til Barcelona i det her save. Det vil sige, at vi har ham stadigvæk på vores hold, hvilket jeg overhovedet ikke klager over. Så det er altså sådan, vi stiller op igen. Hvis I har lyst til at se det, så skal I være velkommen til lige at pause videoen, gå ind og kigge det igen. Det er altså bare en meget standard 4-2-3-1 med basically de bedste spillere på holdet. Vi kan se her i hvert fald, jeg tænker, at vi skal ind og have en ny højreback, fordi vi har faktisk kun pitch check på den bakposition, så vi går også ind og byder på en spændende spiller, Ricardo Pereira her fra Porto. De vil gerne have 27,5 mil for ham. Vi bliver altså enige om en transfersum på 23 millioner. Vi mødes lidt på midten. Jeg bød 15 millioner, de vil have 27,4. Vi mødes altså ved 23 mil, og det er de altså mere end villige til at gå med til. Så allerede her kan vi måske have den første spiller i hus, og vi skal altså videre her til at snakke om hans selve hans kontrakt. Det går vi ind og gør her sammen med hans agent. De her cutscenes her, det er ikke noget, jeg vil tage med hver eneste spiller, vi laver. Nogle gange vil jeg lige gøre det for hyggens skyld. Jeg gør det kun første gang her, fordi at det selvfølgelig er en ny feature i FIFA. Jeg synes, det er meget spændende faktisk, det de har gjort med det EA. Så selvfølgelig vil jeg lige tage det med nu her, første gang vi laver det. Vi kan altså se, altså igen, I kan bare selv følge med på skærmen her. Jeg kommer ikke til at gå sådan i detaljer omkring det hele. I kan selv følge med i, hvad der sker. Han får en vigtig spiller, altså rolle, han får en rolle som vigtig spiller i truppen, hvilket også er korrekt. Han får en kontrakt på 5 år, selvom vi ikke er sådan helt enige at gå med på den. Jeg vil gerne nøjes med 4 år, men han er en ung spiller, så selvfølgelig, at vi kan få ham i 5 år, det er sådan set fint nok. Her har vi lidt om hans løn, faktisk utroligt lidt løn, han gerne vil have, og bonusen er sådan set også fint nok, og igen,
I kan egentlig bare selv læse det, fordi at jeg har en masse andre ting, jeg sådan kommer til at snakke om, mens der kommer de her cutscenes og så videre igen, som der ikke kommer til at være hver eneste gang. Jeg gør det bare lige her i starten, og nogle gange også, hvis det er sådan lidt en spændende spiller, vi skal forhandle med. Men jeg kommer ikke til at gå så forfærdeligt meget op i det. Jeg kommer ikke til at sidde og forklare alt, hvad der sker direkte på skærmen. Jeg kommer til at snakke sådan lidt hurtigt over det, og så kan I sådan set bare selv følge med. Hvis I går op i detaljerne, så igen, I skal være velkommen til at pause videoen, læse det igennem og så videre. Men jeg kommer ikke til selv at sidde sådan og forklare hver enkelt ting sådan i dybden. Vi kan altså se, vi skal ud og have fat i nogle flere spillere. Jeg vil gerne først og fremmest have en defensive midt. Jeg vil gerne have en central forsvarsspiller også. Og derfor går vi altså ind og byder på Andreas Christensen. Den her gang, der går jeg ikke, kommer jeg ikke til at lave den der cutscene igen, fordi at det er trods alt bare Andreas Christensen. Altså, der er ikke noget spændende over det. Så I skal bare fyre et bud afsted på, om der lyder på 20 millioner, og så vil vi ikke byde mere end 30 millioner. Og igen har vi altså en Sonsi her. Vi starter med at byde 20 mil, og vi går altså ikke højere end de her 36,9, som de selv sådan foreslår, at man sender afsted. Jeg tænker faktisk, det lyder fantastisk. Så vi venter altså spændt og ser på, hvad der kommer til at ske med de to. Vi har den første kamp her mod Benfica i den her European International Cup, som den åbenbart hedder. Og jeg kommer kun til at simulere de første kampe her, fordi der er ikke så meget spændende over det. Jeg gider ikke at sidde og tage highlights med for hver enkelt kamp. Det vil simpelthen blive for meget. Jeg kommer selvfølgelig til at spille alle kampe fremover, men lige de her gruppekampe i, hvad hedder det, altså den her startup turnering her, der er simpelthen ikke nogen grund for mig til at tage hele, altså sidde og spille hele kampen og tage alle highlights med. Så vi kan altså se, vi simulerer bare kampen lynhurtigt. Jimenez bringer Benfica foran 1-0, men Pulisic bringer os tilbage på 1-1 igen. Vi kan også se, holdopstillingen er sådan lidt af. Altså vi spiller sådan set bare med nogle forskellige spillere, prøver at få dem lidt i gang osv. 1-1 bliver den altså mod Benfica i første kamp. Altså stille og roligt resultat. Man kan ikke forvente noget som helst ud fra de her små hygge turneringer her, kan man jo egentlig godt kalde den. Også fordi jeg bare simulerer kampene. Vi kan altså se, Andreas Christensen, Chelsea har accepteret et tilbud på ham. Og det passer også rigtig, rigtig godt. Andreas Christensen er en spiller, jeg utrolig gerne vil have til klubben. Altså, I ved, hvor stor fan jeg er af ham. I hvert fald, hvor stor fan jeg er af Chelsea i virkeligheden. Andreas Christensen er absolut en af mine yndlingsspillere i virkeligheden lige nu. Og derfor vil jeg også super gerne signe ham til den her karrieremode her. Han vil gerne have 100.000 i løn. Virkelig, virkelig, virkelig meget løn i forhold til, I skal tænke på sådan en som Ricardo Pereira for eksempel, kun fik 23.500 eller hvad det var helt præcis. Og det er jo klart, det er fordi, at Premier League, jamen, de har de her sindssyge, hvad hedder det, wage structure, som det hedder. Altså, det er jo fuldstændig latterligt, og vi kan slet ikke lege med der. Så jeg prøver at se, om vi kan få presset dem lidt længere ned, sætter bonusen lidt ned, sætter lønnen en lille bitte smule ned, og så prøver vi altså at afgive budet på Andreas Christensen. Og vi kan se, jeg er egentlig meget fortrøstningsfuld med det her tilbud her. Jeg tænker, okay, vi kan nok godt finde ud af noget spændende her, men desværre får vi altså at vide, at det er han så igen slet ikke villig til. Han er meget stedig. Okay, de går en 1.000 euro ned i løn. Woohoo, for det er sådan ikke noget, vi kan bruge til forfærdelig meget. Og transferbonussen vil de altså heller ikke sætte ned. Men igen, de er stedige. De vil rigtig gerne have den her kontrakt på plads. Og det vil jeg sådan set også. Derfor bliver jeg nødt til at ligesom bøje over for deres stedighed. Dermed kan vi altså sige, at Andreas Christensen officielt er første mand i klubben. Dermed skal vi videre til Besiktas mod Dortmund her. Vi stimulerer kampen once again, og vi kan se, efter 20 minutter spil, sker der ikke sådan forfærdelig meget faktisk. Efter 29 minutter kommer Zalisca dog til at bringe Besiktas foran 1-0, men Pulisic igen for anden kamp i streg, kommer der altså og udligner for os, når vi mangler ham. 1-1 står den her. Ser ud til, at det skal blive 1-1 i meget lang tid, indtil 71-70 minutter, hvor Götze lige pludselig vælger at steppe op og sige, nej, vi skal altså have 3 point her, og det får vi altså også. Stort tak til Götze, for den i hvert fald 2-1 slår vi Besiktas med her. Rigtig, rigtig fint resultat, og vi går altså videre med nogle transferforhandlinger. Desværre gik Nsonsi ikke igennem. Vi fik Andreas Christensen på plads. Jeg fik heller ikke lige med, at vi faktisk fik Ricardo Pereira på plads. Men det gjorde vi selvfølgelig også. Han blev accepteret, så vi så forhandlinger osv., men vi så ikke, at sådan direkte gik ind og accepterede ham. Det kommer jeg ikke til at tage med. Ricardo Pereira og Andreas Christensen, hvis jeg kunne snakke, sorry, Andreas Christensen er altså de to første spillere på plads hos os. Desværre gik Nsonsi som sagt ikke igennem. De ville overhovedet ikke forhandle, fordi vi kunne slet ikke tilbyde dem, hvad de ville have for ham. I stedet for går vi altså ind og byder på en spiller i Moussa Dembélé. Vi prøver at lave en simpel byttehandel på ham og, hvad hedder det, Gonzalo Castro, men Tottenham eller Pochettino siger altså, at de vil hellere have en højre bak. Så jeg tænker, okay, vi har lige hentet Carlo Pereira til klubben, så vi kan tilbyde sådan en spiller som Piszczek for eksempel. Det vil de gerne have, men de vil gerne have 14,5 millioner oveni. Det vil så sige Piszczek plus 14,5 millioner euro oveni. Fuldstændig sindssyg pris, men Dembélé er en fantastisk spiller. Vi kommer ikke til at bruge Piszczek forfærdeligt meget.
Så jeg tænker, okay, jamen lad os da bare gå med den. Sådan set en fornuftig pris, synes jeg. Det svarer sikkert til, altså nu så vi værdien på Pistik var 14,5 millioner, så det vil altså sige, at vi alt kommer af med 29 millioner, sådan på, altså rundt regnet, på Moussa Dembélé, som jeg egentlig synes er fint nok, også fordi vi stjæler ham altså fra en direkte titel, rival kan man jo sige, nu vi er rykket til Premier League. Vi kan også se, at vi får et tilbud på Marco Reus faktisk for 49,50 millioner fra Chelsea, og det er faktisk lidt spændende, fordi Reus er ikke en spiller, jeg nødvendigvis er rigtig gerne vil af med, men hvis vi får mega mange penge for ham, så kan jeg ikke se nogen grund til, at vi ikke skulle slippe en 28-årig til den pris i hvert fald. Så vi prøver altså at sige, at vi vil gerne starte med at se, om vi kan få cirka 80 millioner euro for ham. Jeg tænker, hvis vi kan få det, vil det faktisk være fuldstændig vanvittigt et eller andet sted. Det er jo nærmest altså transferrekord. Og så vil vi altså heller ikke sælge ham for mindre end 65 millioner. Og man kan vi se, Moussa Dembélé, de accepterer som sagt vores tilbud på ham. Derfor skal vi altså sende det her kontrakttilbud afsted. Og igen, jeg kommer ikke til at lave alle de her cutscener her. Jeg kommer bare til hurtigere at sende assistenttræneren afsted, kan man sige, til at forhandle de her ting her, som I kunne se der. Nu skal vi altså møde Porto i den afgørende kamp i den her group stage, som det hedder i den her European International Cup. Og sådan set er en uafgjort fint nok for at sende os videre. Marega han bringer Porto foran 1-0 allerede efter 28 minutter. Ikke en fantastisk start for os, og vi formår faktisk heller ikke at skabe noget som helst. Mamor bringer os på 1-1, men samme minut så kommer Marega altså igen og gør det til 2-1 til Porto. Pereira, vores nye, eller hvad hedder det, ikke vores nye køb, FC Portos spiller, fik rødt kort, men det er ikke nok til, at vi kan nå at hente resultat. Dog, fordi at det flaskede sig for os i den anden kamp i den her gruppe her, så går vi altså alligevel videre, som vi kunne se, at vi skulle møde, Sevilla i semifinalen. Vi får også solgt ham her, Park Yoho, igen. Jeg har ikke taget super meget med af forhandlingerne, fordi han er ikke en vigtig spiller for os. Det jeg sådan set bare gør, det er, at jeg bare lige viste hurtigt, han blev solgt til Burnley for den her sum her. Mere er der faktisk overhovedet ikke over det, han er videre, fordi han er ikke en vigtig brik for os. Derfor er det ikke noget, der kommer til at blive sådan vist mere af. Der er ikke nogen grund til, at jeg skal sidde og vise jer en hel masse sådan, se de her bud, og se nu byder vi dem imod osv. Der er slet ikke mere i det. Det var sådan set bare så simpelt, som det var der, han blev solgt til Burnley. Mere er der faktisk ikke i det. Vi hopper altså ind i semifinalen mod Sevilla her, som sagt, så gik vi videre fra gruppen, selvom vi tabte den sidste kamp, fordi det flaskede sig for os i den sidste kamp i gruppen for de to andre, der selvfølgelig også var med i gruppen, de mødtes også indbyrdes. Vi kan se, vi starter altså godt ud med at få et par chancer. Igen er det Sokratis, der vender bolden et rigtig lækkert sted. Kagawa med bolden, vi spiller den faktisk rigtig fint rundt. Kagawa finder, Aubameyang, lægger den ved til Reus, og Reus han smadrer den kugle op på overlæggeren. Desværre går den ikke ind, det kunne ellers have været et fantastisk mål, men vi får altså ikke noget ud af det. I stedet for er det Sevilla, der kan måske komme op og gør noget her. Vi får ikke rigtig clearet bolden ordentligt, så skyder de på mål heldigvis for os, rører den dog langt forbi. Så springer vi ind i anden halvleg, bolden er lige blevet givet op, vi vender bolden lynhurtigt, og så sætter vi altså bare fart i angrebet, lidt heldigt vi får den med, og Aubameyang med bolden, finder Kagawa, og Aubameyang igen skal score der, men det formår vi altså ikke at gøre, og skuddet i anden omgang bliver blokeret. Virkelig, virkelig, virkelig elendigt, at vi ikke formår at sparke den der ind, det var virkelig et svagt skud, men vi får et hjørnespark bagefter, og hvad? Altså, så kan det være fuldstændig ligegyldigt, at vi brænder med Aubameyang, når vi har et andet fuldstændig klassespiller i Kagawa. Og prøv lige nyd den base der igen, hvor stærkt det går. Bum, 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 bum. Og så sidder den altså bare i top corner, som man vil sige. Kagawa bringer altså så foran 1-0 her mod Sevilla i semifinalen. Her er der lidt klumpspil faktisk. Vi kan ikke rigtig få clearet bolden ordentligt. Det er en rigtig god bold, men vi får den heldigvis clearet. Dog ikke godt nok, derfor er det Muriel, der modtager bolden ind i feltet, rigtig, rigtig elendig retur, Bürki giver, men heldigvis for os, så brænder de altså på grimmeste vis på frit mål på returbolden. En chance her til sidst, rigtig, rigtig fint udført, hvad kan man sige, saksespark der, rammer overlæggeren heldigvis for os, vi giver bolden op, og der bliver altså ikke til mere 1-0 vinder vi her. Vi havde sådan set en fin kamp, havde decent chancer, men Sevilla presser altså også rigtig hårdt på, og jeg synes egentlig, vi kan være rimelig, vi kan godt føle os rimelig heldige for, at vi går videre her mod Sevilla, fordi de spillede faktisk utrolig godt. Vi kan se, at vi skal møde Porto, dem vi også var i gruppe med i finalen, skal vi altså møde dem nu. De slog Villarreal ud 1-0. Samtidig er der nogle gode nyheder her, som vi faktisk ender episoden på os. Det er altså Moussa Dembélé, som der endelig langt om længe
kommer til klubben. Vi kunne se, at Tottenham accepterede ikke kun Tottenham accepterede vores bud, men også Moussa Dembélé og agenten selv accepterede vores kontrakttilbud på ham, og dermed kan vi altså nu confirm den næste transfer til klubben, hvilket er Dembélé. Det vil altså sige, indtil videre har vi nu Dembélé på holdet, vi har Ricardo Pereira, og vi har altså Andreas Christensen. Så det var tre transfer targets. Jeg vil gerne have en back, jeg vil gerne have en centerback, jeg vil gerne have en defensive midt, og vi har altså formået allerede på første episode at få alle tre positioner. Og ikke nok med, at vi har fået spillere på alle tre positioner, så har vi fået tre klassespillere på alle tre positioner. Så virkelig, virkelig, virkelig fornuftigt og en god start på serien. Så det var altså det, jeg vil gerne undskylde for, hvis jeg måske har lydt sådan lidt stresset, når jeg skal kommentere over det her. Jeg har ikke gjort det her i lang tid, og jeg ved, der måske nogle af jer, der ikke vil være enige i at lave live commentary, eller altså ikke at lave live commentary på en karrieremode. Det er egentlig mest af alt, fordi jeg godt selv kan lide at tage det stille og roligt med sådan noget her. Det vil sige, jeg kan altid gå ind og optage den her episode, altså sådan, jeg kan altid gå ind og optage en episode af noget karriere, uden at der skal være mere over det. Uden at jeg skal sidde og sådan, nu skal jeg til at sætte cam op, jeg skal til og sådan virkelig, altså sørge for at sætte alt op. Jeg kan egentlig bare gå ind og optage en stille og rolig, hyggelig episode, og så kan jeg altid gå ind og redigere den, når jeg har lyst, uden at der skal sådan, være på samme måde. Hvis I forstår, hvad jeg mener, så kan jeg altid gå ind og lave live kommentarer, eller jeg kan altid gå ind og kommentere over det, når jeg føler for det. Så jeg ved godt, der er måske nogen, der ikke er interesseret i det her. Hvis det er sådan, at det virkelig er et problem for jer, så skal I selvfølgelig være velkommen til at sige det, fordi så skal jeg jo nok ændre det, hvis det virkelig er så stort et problem. Men jeg håber, I kan se det fra min synsvinkel af, altså det her, det vil faktisk gøre sådan, at jeg kunne uploade flere episoder af det her meget hurtigere. Så jeg vil gerne høre jeres mening omkring det i hvert fald, om det er skidt, om det er godt, hvad I synes om det osv. Jeg vil gerne selvfølgelig også have, at I ligesom lige husker på, at det er en stor hjælp for mig. Så tag gerne det med i jeres overvejelser også, inden I skriver. I hvert fald. Som sagt, jeg skulle lige hurtigt ind i det igen, så hvis det lyder lidt stresset, der var nogle ting, jeg ikke rigtig kom helt over, så beklager jeg, men jeg håber stadig, nonetheless, at I nød at se episoden. Jeg har i hvert fald nydt utrolig meget at lave den. Udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi alle sammen, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.